laver op. I Aarhus er der godt gang i udviklingen af fremtidens fritidspædagogik og nyskabende ungemiljøer. De unge er selv med til at skabe grundlaget og visionerne. Jamen, sådan lære nogle fede ting, blive undervist for eksempel i sådan en maling, hvor man kan sige, hvad kunne være fedt, og hvordan skal man starte til sådan nogle ting. I 2014 og 15 har vi lavet undersøgelser af 200 børn og unges behov og ønsker i hverdagen. 10 af de unge har filmet deres hverdag på iPad, og op mod 100 var med til 2 dages ungekonference i Filmbyen Aarhus. Alt i alt har vi fået en gave af viden og visioner for jerne. Det kan vi bruge i udviklingen af ungemiljøer, pædagogik og nye faciliteter. Det afgørende er at gøre det ud fra solid viden og reel medbestemmelse. Unges liv er meget forskellige, men de har alle brug for at blive hørt. De vigtigste pointer er, at børn og unge er glade for autentiske voksne, som er i øjenhøjde. Venskaber og fællesskaber betyder fantastisk meget. Mange unge ønsker at skabe nye fællesskaber og sammenhold på tværs af kulturer og bydele, og det er vigtigt, at unge bliver aktivt inddraget og respekteret. Vi har undersøgt børn og unges hverdagsbehov og ønsker gennem 3 undersøgelser, som byggede op til den store konference. Et online spørgeskema og dybtgående fokusgruppeinterviews giver solide data. Alene for verden, så kan jeg godt lide at sidde alene. Nogle gange så bare sidde og læse en bog. Det er vigtigt for mig, at jeg ikke føler, at jeg spilder min tid. Så synes jeg, det er fedt at sidde og øve med min guitar. Jeg synes, at altså, det er også... Det ved jeg ikke, jeg føler, at jeg kan udfolde mig kreativt, men samtidig så øver jeg mig også på det. Så det er noget, jeg ligesom... Sådan, jeg ikke bare spilder min tid. Det er Sebastian. Hej. jeg kan godt lide at være sammen med Sebastian. Det kan jeg godt, fordi at han er et spændende menneske, og han kan en masse spændende ting. I stedet så er det godsbane, som også rigtig... Rigtig fedt sted at være. Her har vi en klub. Vi har kulturhus. Vi har plejehjem med plads til gamle mennesker. Et ungdomsbolig med plads til unge mennesker. Vi har så mange forskellige ting. Det er et miljø, jeg er rigtig glad for. Og her vil vi opleve rigtig, rigtig mange ting med. Vi elsker det her sted. Danske unge har temmelig forskellige liv og vilkår. Så i denne store undersøgelse er der meget variation i deres behov og ønsker. De vigtigste tendenser er dog klare og positive. De voksne er vigtige. Når voksne er til at stole på, i øjenhøjde og gerne uhøjtidelige, så giver det tryghed og tiltro. Men det er vigtigt at arbejde med gensidig tillid og respekt. Troværdighed går nemlig begge veje. De miljøer, som fungerer godt, er præget af, at personalet gider at være med til aktiviteter med de unge. Det er meget nemmere at holde alle engageret, hvis de voksne spiller sig selv på banen og gider at være med på sjov. Det handler om energi og nærvær, men også om at tage ansvar for at skabe et trygt sted at være. Endelig vil de unge gerne have dygtige voksne og ældre rollemodeller. Det er vigtigt at have nogen at se op til, men det er ikke så vigtigt lige, hvad det er, man er god til. Når de unge ønsker sig nye ungemiljøer, handler det om at udvide deres netværk af andre unge, som de kan stole på. Og det drejer sig om enten at få bedre muligheder for at dyrke de passioner, som de allerede har, eller at få mulighed for at prøve noget helt nyt af. Generelt er der en stor sult efter billige og inspirerende oplevelser og steder med god energi, spænding og tilpas tryghed. Under det ligger der en meget stor fælles tørst efter fællesskaber med mening og indhold. Et af de største ønsker er at få et nyt skatemiljø. Når jeg siger kreative ungemiljøer, hvad tænker du så? Så tænker jeg sådan noget som godsbanen og få lov til at få nogle ting at skate på og danne fællesskab omkring. Jeg tænker på mere skate og mere art. Ja. Graffiti eller noget. Ja. Graffiti og kunst, den vej gennem. Selvom det der godsbanen, synes jeg er mega spændt. Ja. Der er skatermiljø, der er kommet op. Ja. Jeg ser godt tænke på nogle beachvolleybaner. Der er også ønsker om sport på nye måder og mange andre ting, men det kan være svært at forestille sig noget, som ikke er skabt endnu. Derfor var ungekonferencen et stort idéværksted, hvor visionerne ikke forblev ord. Der blev tegnet, filmet og bygget, spist og råbt og skrejet en masse. Til sidst blev der lavet film og animationer, bygget modeller og øvet præsentationer. For afslutningen på ungekonferencer og alle undersøgelserne var en række meget konkrete og håndgribelige visioner for fremtidens unge miljøer i Aarhus.
Så vi skal lave bænken ud af dem der. Den kunne vi gøre sådan her. Den bænk. Og så sæt pindenunder. Sæt pindenunder, ja. Så lige må jeg lige... Det er også bare, hvis mange skib bruger. Ej, kunne være lidt større, så lige ser sådan lidt mere sådan her ud. Lidt bare ind. Hej med jer. Vi er fremtidens kreative mødesteder og miljø for unge. Et fristed, plads frishus. Jamen, ideen med det her er, at det er et sted for unge, som er styret af de unge og bygget op af de unge. Og jeg er sikker på, at der er en hel masse unge, der har et rigtig stort drive for at udfolde sig og udvikle sig mentalt. Ligevel hvad man er til, altså at man kan komme og være der og føle sig tryg og, ja, og føle, ja, at det skal bare være et sted, hvor der virkelig er plads til alle. De unge har flere kontakter, end de regner med. Og så kan man sagtens få fat i folk. Vi vil gerne lave en form for en byggelatlas, som i virkeligheden er et sted, hvor alle kan være. Det handler bare om et sted, hvor man kan samle fællesskab. Ideen er, at vi starter med et fundament, og det synes jeg ikke særlig meget. Det kan sådan set bare være en plads. Men det vigtigste, det er simpelthen, hvis det her frø, hvis man siger det fundamentet, hvis det skal vokse, så skal det bruge sol og regn, ikke? Og, ja. Og det er jo så i vores... ja, det er jo så... Alle dem, der har lyst til det, og dem, der gider. Det er jo det, der er meget vigtigt, at det er dem, der er der lige nu. Det er dem, der er med til at styre det. Og sådan en stor håb, det er det der med, at man har et hovedhus, som aldrig er lukket. Hvor man kan komme ind og bruge, og man kan lave en masse ting. Og det, der skal ske, der, det er dem, der gider at være med, som har været med, og som er der, der bestemmer, hvad der egentlig er derinde, og laver de ting, der skal komme derind. Hvad så med de der, som også eksisterer, som måske kunne have lyst til at ødelægge det? Der er altid sådan, at de her, nogle af stederne er meget sådan, at de her steder er folks egne. Det er inspireret af det indiske farvefest, som har været der i mange år. Det der med at gøre sig selv glad, og det er sådan med at være positiv og se positivt, og ligesom få smil på læben og give smil. Og så har vi hørt nu et kæmpestort sted, hvor ligesom publikum kan stå og så kaste med maling. Er det folk fra hele verden, der skal komme til det her? Eller er det folk fra Aarhus? Eller? Lige her til 2017. Europas kulturhovedsted. Så vil vi gerne gøre det så stort som muligt, så bemærkelsesværdigt som muligt. Så hele Europa kan ligesom se, Aarhus, lav nu det, fedt nok, vi tager lige derned. Yeah, vi fester, hygger, kaster med maling. Hvad nu det andet, vel? Kulturhuset, fælles kultur på tværs, hvor vi ligesom møder hinanden på tværs. Et gakket arrangement, hvor vi ligesom udfolder os og lærer hinanden at kende på en sjov og spændende måde, hvor vi blander kulturerne og laver nogle aftener og dage med nogle arrangementer, hvor vi eksempel, så tager vi en dag, hvor vi kører afrikansk tema. Og så danser vi afrikansk og spiser afrikansk mad og laver det sammen. Og tænker bare, kæft det er fedt. Og vi danser, og vi er skøre og fjollet. Og på den måde, så kommer kultur ligesom på tværs. Og vi lærer hinanden, og vi forstår hinanden på en anden måde. Fordi hvis man ikke forstår hinanden og hinandens kultur, at det bliver sværere at, ligesom, at begå sig sammen. Kulturhuset skal være bygget af containere. Ligesom for at symbolisere, at vi er kvartaler, har været mange steder og kommer fra mange forskellige steder fra. Og ligesom os mennesker, vi kommer også fra forskellige steder, har forskellige baggrunde osv. Kulturhuset, det skal simpelthen være en miniby for unge. Det skal simpelthen være et sted, hvor der kun er unge. Vi synes, der skal være mange forskellige ting for at blande kulturerne sammen, så kulturerne kan lære hinanden på tværs. Vores gruppe er det venskab, relationer, netværk og samvær. Så det er, at vi vil holde sig ned i den selv camp over i Mindeparken, hvor det er, at alle unge klubber, så bare alle folk kan mødes. Så vælger man selv, hvad man vil. Så vil have med i sig, hvad vi har. De forskellige boder til fritid og til fremtid. Så det her er noget med uddannelser, uddannelsesboder, aktivitetsboder og infoboder. Så du går hen og laver noget fysisk i fritids, og så infoboderne, det ligger så i fremtiden. Vi skal have et større sammenhold i her i Aarhus. Så har vi lavet en kæmpe stor bygning, og du skal forestille dig, at alt det her, det er beton, så det er fuldstændig gråt. Så derfor skal der selvfølgelig også være noget grønt, og det har vi så lavet med nogle træer og noget park, noget heroppe. Heroppe har vi en stor scene, som primært upcoming bands skal kunne spille på. Så har vi sådan en fodbold her. Det er en multibane, hvor der er to fodboldbaner her i bunden, og så en basketballbane oppe i toppen. Så når det er om vinteren, så er det indenfor på en måde hernede i bunden. Og så har vi som sagt en restaurant hernede, hvor det er et stort åbent plan med glasruder hele vejen rundt, så man kan kigge både til vandet og ind til alle aktiviteterne, der er der. Vi har sådan en træningsbane hernede,
hvor man kan træne ude ved vandet, i stedet for at træne i skovene. Så er der en masse skatefaciliteter rundt omkring en kæmpe rampe her også. Og så har vi faktisk også noget graffiti-mur herinde, hvor man bare kan få lov til at lave alt det sjov og gejl, man har lyst til. Alle grupper lavede en afsluttende evaluering med konstruktiv kritik, og til sidst var der fælles afrunding. Og da vi startede i går, så viste du, at du var enormt mod. Og det synes jeg ligesom smittede af hele tilskrive. Gruppen hele vejen. Det har jeg været enormt glad for. Ja. Jeg har skrevet, at jeg synes, du var fornuftig i forhold til, hvad du har sagt, og dine beslutninger i forhold til, hvad du har valgt at gøre i forhold til gruppen og dit ansvar. Tak. Altså, jeg føler virkelig, jeg har kendt den her gruppe i 30 år nærmest. Altså, jeg har været inde og sige alt muligt. Og så synes jeg allerede, det er en rigtig god start, ifølge det her kulturhus, der skal være. Altså, kulturhuset er der ikke engang, og jeg står allerede og snakker med unge mennesker, som jeg kun har kendt i 2 dage. Det er en rigtig god start. Og så har jeg lært at tage ansvar. Det er en rigtig vigtig ting i livet. Altså, jeg har ikke kun lært, hvad jeg skal bruge, men også, hvad jeg kan bruge i livet for at være her. Så det er en af grundene til, jeg synes, jeg skal fortælle det til jer. Det er simpelthen vigtigt. Det her.